Kommen Teil jedes Reden direkt hier, Ratnik wer dey. Ville alle blive bedre, det er vel ikke så galt. To stykker plastik, to dåser, låg og flød. Kan man spørge dig, mund, du vil være med? Hvis du har travlt med noget andet, så bliv bare ved. To stykker plastik, to dåser, låg og flød. Kan man tage et lille skridt i den rigtige retning hver dag? Vil aldrig blive bedre, det er vel ikke så galt. To stykker plastik, to dåser, blå og fløde.